og springende postkasse nytårsaften. Det gider jeg sgu ikke bruge mine penge på sådan noget lort. Hvad? Det gider jeg ikke bruge mine penge på. Så er vi 2. Jamen jeg har jo ikke ret af pedaler, så jeg kan jo ikke sidde og lave det. Nå, men du behøver heller ikke lave indstillinger, bare hvordan man slår rettet til. Nå, Det er mange, der hjælp til. seriøst, det er jo nemt. Der går du jo bare ind i Jamen, options, men altså, og så control. Altså så tror jeg faktisk du skal gøre nok hvordan der jeg tror, der avanceret. er afspil. Det er fordi, inden i selve spillet, der er hvordan man gør sådan, at man kan komme til at lave indstillingerne om på rettet. Det kan ikke få til at virke. I helvede. Hvorfor fanden det skulle da meget nemt. Yes, man. Gør du det? Hvad så? Det virker. Nå, den er der. Det er den der.